Hej og velkommen til endnu en omgang Farming Simulator. I dag der vil jeg se hvordan man holder kyllinger. Og vi starter selvfølgelig med at købe en kyllingfarm. Og vi går selvfølgelig ind i Placeables, Animal Pens, og så er der Chicken Coop, den lille hvor der kan være 100 kyllinger, og den store hvor der kan være 400 kyllinger. Og de kan jo så, hvis man lige kigger hernede, fodres med wheat og barley, altså hvede og... Ja, hvad er barley, det kan jeg faktisk ikke lige helt huske, men det kan være, jeg kommer i tanke om det. Men de kan fodres med de to ting. Så vi køber den store. Og den placerer vi der. Sådan. Så går vi lige hen og kigger på den. Her, den første her, der kan du købe kyllinger. Og vi starter med at købe kyllinger. Jeg har ikke kunne finde nogen måde, om man kan købe dem ved Animal Dealer og så hente dem selv. Så det er kun her. Og så vælger man jo bare derudaf, hvor mange vi nu skal have. Der er plads til rigtig mange, så der kan blive til mange klik her. Og i og med, at jeg gerne vil have masser af æg, så trykker jeg bare derudaf. Vi skal have rigtig mange. De kun koster 50 per styk, så er det jo ikke det store. Det kan godt være, at I bliver tosset at høre på min mus, den klikker, men det er bare lige lidt endnu, så jo flere vi har, jo mere æg kan vi få i en fart. Hvis jeg nu siger for 5.000, så skulle vi gerne have... Nu prøver vi lige så mange det blev. Så kan vi gå ind og kigge herinde. Yes, 100 styks. Så skal der nok ske noget i fart. Så skal vi have dem give noget foder. Og så har jeg her enten så wheat eller barley. Og wheat, det kan du også købe i big bags. Det viser jeg lige. Det var ikke der endnu her. Det kan vi købe her. Og så kan vi gå ind i big bags. Og så kan du købe wheat i big bags her, hvis du ikke har noget. Og det er bare... Hop ind i traktoren her. Og hælder jeg lige noget i ladet her også. Ja, vi kan tage noget. Barley. Og barley, det er jo byg, selvfølgelig. Hvede og byg. Sådan var det. Så har vi styr på det. Men du kan bare køre hen med traktoren her med den her frontlæsser. Og det var wheat. Den kan du ikke købe. Så kører du bare lige henover her, og så tømmer den ned i. Det er en måde at gøre det på, hvis du ikke har noget, og du gerne vil hurtigt i gang, for det er faktisk det eneste, de skal have. Så det kan man faktisk komme i gang med rimelig hurtigt, det her. Og sådan en kyllingfarm, den kostede, hvad var det nu, den kostede? Den kostede, tjekker vi lige hurtigt, 40.000. Så kan man hurtigt komme i gang med det. Vi prøver også lige at hælde noget barley i. Noget byg. Og vi har 100 kyllinger, så der er plads til noget foder. Så kører vi lige den væk. Så prøver vi lige at hoppe ind og kigge på, på kyllingfarmen. Og i Farming Simulator 2017, der skulle man selv rende rundt her og samle æg op. Jeg var faktisk rigtig træls, fordi det var sådan noget græs, og så gemte de sig. Altså, det skete faktisk ikke. Det var ikke det store, der skete ved det, og der kom faktisk heller ikke det store æg ud af det, så det var sådan lidt øv. Men det har de forbedret her. Der skal du ikke selv rende rundt og samle dem op. Der kommer de op herude. Sådan. De bliver simpelthen stablet her. Og det skal vi selvfølgelig lige vente på. Vi kan lige gå hen og kigge. Produktivitet 10%. Og det var jo ikke det store, men lad os nu lige se, hvordan det sker, hvordan det kommer i gang. Og cleanness, det er også en gang imellem, så skal du lige rense. Fordi de er nogle grisbasser, de smider fodret ud her. Og det er bare en traktor med en skovl på. Den har jeg stående her, hvor jeg har ikke gjort klar. Sådan. Så den kører vi bare hen og gør klar.
Og æggene, de er faktisk, når de kommer ud i kasser, så er det sådan, så vi kan løfte dem. Bare sådan. Og så kan vi løfte dem op i ladet på bilen, eller hvis der er nogen, der har den her forudbestilte udgave, så er der sådan en hvad ved jeg fandme ikke, hvad kalder man sådan en? Sådan en offroader ting, hvor man kan smide op på ladet. Der kan du jo smide æggene op i. Men jeg har købt en bil til højst. Ej, vi kører lidt vildt. Jeg har købt en bil til formålet. Og så kan vi bare smide dem op i ladet. Og den kører vi da bare hen og parkerer her. Jeg har sat tiden til at løbe lidt. Og så må vi se. Ja, det kan da godt være, at vi lige skal prøve at spole i tiden. Og så se, hvad der sker. Nu har vi... Så nu kom produktiviteten derop på 100% stort set. Og de reproducerer også sig selv. 100 styks, der er det 2,5 timer, der går. Så får man flere. Så der var den første kasse. Med æg. Vi prøver lige at spole med tiden, for vi skal da have nogle flere. Vi prøver bare lige at køre et døgn, så ser vi, hvad der sker. Der var den næste kasse. Bum. Yes. Sådan. Så har vi... Ja, der er flere par kasser, og vi kører lige bilen lidt tættere på. Og så om bagved her, så kan vi bare samle op. Nu skal jeg lige have min mus. Og så... I bilen med den. Næste. Det kan være, der bliver lavet et eller andet smart mod til det her. Så de måske kommer på nogle paller eller noget. Men lad os nu se. Forløbet er det... Det er noget, man hurtigt kan komme i gang med det her. Sådan. Og den der. Ja, det giver manuelt arbejde, det her. Det giver muller. Så er kommet næste kasse allerede. Det går godt nok stærkt her. Nå, men vi skal jo have dem solgt. Så lad os lige se. Tension belts. Sådan. Tension belt. Sådan. Så ryger det ikke af. Og en mere. Så lad os lige gå ind og kigge, hvor vi kan sælge dem hen. Vi kigger herover. Og så skal vi finde nogle æg. Dem har vi der. Og der har vi en her til 3.000. Og den falder lige nu. Den går nedad. Det kunne være, at vi lige skulle prøve at stoppe tiden, så priserne ikke dropper fuldstændig. Så prøver vi lige at gå ind og kigge igen. 3.300, den tager vi. Grain Elevator East. Hvor har vi den henne? Hvor har vi kortet henne? Der har vi der. Grain Elevator East. Det var dernede. Yes. Så er det bare dernede, vi skal jo. Vi starter dyret her, så kører vi. Og der er noget, der ligger rasler dem bag i hvert. Det er godt, vi har fået nogle stropper på, for så var der stoppet det fløjen fuldstændig rundt i bilen. Men kyllinger, det er faktisk meget, meget, meget nemt. Jeg troede faktisk, for det var det noget af det nemmeste, men det viser sig så, det er faktisk kyllingerne. Det er der ikke meget arbejde i det her. Og du vil sige 5.000 for 100 høns og 40.000, det er 45.000. Og udstyr, ja, det har man jo næsten i forvejen. Det er så nok ikke nogen guldgruppe, men alle småtingene tæller jo.
Man var nok hisse i den bil her, den kørte sgu stærkt. Ah, shit. Nå, ja ja. Det er ikke min køreegenskab, I skal se. Og så er vi næsten ved at være der. Grain Elevator East. Lad os se, hvordan vi får det her læsset af. Om vi bare skal køre henover, eller hvordan. Det prøver vi i hvert fald. 500. Det kan da godt være, at vi lige skal have det stropper der. Tag lige kortet væk. Det skal vi vist. Så hen til det næste. Og den sidste. Væk med den. De hopper ikke helt ud. Vi prøver lige at lukke op. Ja, sådan kan man også gøre. Jeg vil også hoppe ud af bilen, men hvis vi nu kan gøre sådan her, så er det nemmere. Og vi prøver lige at hoppe ud i bilen og tage de sidste. Sådan, og så ud med dig. Det er 500 per kasse. Det var da ikke helt tosset. Kan jeg nok få fat i den der? Jeg ved ikke, jeg. Kom så. Sådan. Og den var ikke helt fuld, den kast, tror jeg. Sådan gjorde vi det. Det var kyllinger. Jeg håber, I er nødt at se lige hurtigt en gennemgang af, hvordan man gør det. Like, subscribe, kom med en kommentar. Ris og ros. Og skriv gerne, hvis der er andre ting, I gerne vil se, hvordan man gør. Det behøves ikke at... Nu er jeg ved at gennemgå alle dyrene, så... Ha' en god dag. Hej.